Hej, jeg hedder Per Møller Jacobsen. Jeg stiller op til kommunalbestyrelsen i Herning Kommune som spidskandidat for Enhedslisten. Jeg arbejder som konsulent i en IT-virksomhed. Forældre skal være trygge ved at sende deres børn i daginstitution. Derfor vil jeg arbejde for, at vores kommune indfører minimumsnormeringer i daginstitutionerne nu. Jeg vil kæmpe for, at Herning Kommune skal indføre sociale klausuler i deres udbud, og at der er krav om, at ansatte hos leverandører, der skal levere til kommunen, er omfattet af overenskomst. Desuden vil jeg kæmpe for, at bæredygtighed og cirkulære visioner bliver tænkt ind i udbudsmaterialet. For eksempel, at lokalt er bedre end multinationalt. Jeg håber på din stemme til kommunalvalget i Herning Kommune og til regionsrådsvalget i Region Midtjylland. Jeg er så klar til at komme i gang.